Proteinsyntesen starter med transkriptionen. Her bliver et gen i DNA omskrevet til RNA, og det foregår i cellekernen. DNA er normalt dobbeltstrenget, men hydrogenbindingerne de brydes, og DNA åbnes lokalt. RNA-polymerasen, som ligger her, den genkender promoteren på grund af tartarsekvens, og transkriptionsfaktoren, den hjælper enzymet med at binde korrekt og at gøre, at det rigtige gen det bliver aflæst. Den bruger den ene streng som skabelon, og den anden streng den ender med at blive den kodende streng. RNA vokser ca. 50 nukleotider i sekundet, så det går relativt hurtigt. Det følger baseparingsprincippet, som er guanin og cytosin, som hænger sammen, og adenin, og i det her tilfælde uracil, i stedet for thymin, som normalt i DNA forekommer. DNA lukker sig i bag RNA-polymerasen, sådan så DNA'et ikke bliver beskadiget. Primær RNA er det første produkt, og det består mest af introns og kun en lille del exons, så det er stadig klar til at blive brugt. Primær RNA indeholder, som sagt, exons og introns. Introns er den ikke-kodende, og exons er de kodende. Og de ikke-kodende, de skal væk. Så et spliceosom, det klipper dem ud. Og så har vi exons tilbage, som ligger her. De sættes sammen, og til sammen så danner de mRNA, som står for messenger, tror jeg. Splicingen er ikke altid ens. Alternativ splicing giver forskellige mRNA, og et gen kan give flere forskellige proteiner. Det færdige mRNA indeholder nu koden for et protein, og det transporteres ud af kernen og ud til ribosomen. Så vi har kernen her, hele den her store, og vi har vores mRNA, der ligger her. Der bliver transporteret ud af kernen og ud i cytoplasma, hvor der er et ribosom. Og det er her, hvor RNA bliver oversat til protein. Ribosomet er også opbygget af RNA og proteiner. De bevæger sig langs den her mRNA. Og den læser 3 baser ad gangen, og det hedder i kodon eller i tripletkode. Og hver triplet svarer til en aminosyre. Startkoden er herovre. Det er AUG. Og den markerer, hvor proteinsyntesen den starter. Og den har et tilsvarende aminosyre, som er den her. Det er methionin. Er det ikke? Jo. Så vi har de her. Der er tRNA, transport RNA. Og de fungerer som en adapter, og de har et antikodon, altså et kodon, der passer til mRNA. Den vil passer til den her. Og den har aminosyre i den anden ende. Og den følger også baseparingsprincippet. Ja. Og så bygger de den her kæde op. Så når tRNA de binder, så afleverer de sine aminosyre. Og aminosyren bindes sammen med peptidbindingerne, og kæden vokser altså trin for trin. Når ribosomet møder en stopkode,
så stopper det hele, og når tRNA passer, ja, så bliver det frigivet. Og den færdige kæde, den hedder et polypeptid, og rækkefølgen af aminosyre er lige med proteinets primære struktur. Så man kan sige, at DNA er opskriften, og mRNA er kopien, og ribosomet laver det færdige protein. Og det er så grundlaget for alle cellernes funktion.